I har slået med knibler, I har truet med våben, I har prøvet at stoppe jeres egne børns råben. I kan komme med hjelme og hule paragrafer, men I burde snart kunne indse, det er selv, det straffer. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Vi holder på magten og støtter det I kender. Kæmper jeres kampe for at vinde nye stemmer. Låser vores døre med sikkerhedskæder. Vi er mennesker, som lever ned, kæmper mens vi græder. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. I kan sætte os i fængsel og fjerne os fra verden. I kan sætte detektiver til at følge vor færden. I kan splitte alt med bomber, lægge hele verden øde. Er det os, eller er det jer selv, I er bange for at møde? Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke. Christiania, mænd og kvinder, nu skal vi vise, hvad vi kan. Så længe solen skinner, agter vi at kæmpe for vort land. Christiania har vist os en vej, men regeringen vil helst sige nej, hvis den kan. Christianina, som er sød og rar, er regeringens allerstørste
Vi har gjort det, fordi vi havde brug for en tænkepause og ro. Regeringen har stillet Christiania et ultimatum. Dybest set håber de, at vi vælger en løsning, hvor Christiania bliver privat ejendom. Prøv lige at høre. De vil have, at der kommer en dørtelefon op ved indgangen. De vil have, at ligusterhækkene bliver højere, at Christiania bliver delt op i små privatejede parceller, og at Christiania kun bliver for dem, der har penge nok. Sådan har det aldrig været på Christiania, og det bliver det aldrig. Christiania er nemlig for alle! Vores svar til staten og til Danmark, det er, at Christiania siger ja til at købe hele Christiania i fællesskab og kun i fællesskab. Vi gør det, for at Christiania kan være dit og mit. Velkommen tilbage! Jeg kan blive helt forbløffet over det, hvad skal vi sige, næsten kulturelle selvhad, der præger nogen her i landet, fordi de bryder sig ikke om den politik, der bliver ført. Tror du, de kan fange mig? Det kører af gendarmer, de falder over snor. Jeg siger, der de andre, de store slanger, der vil sætte min mor bag tarmer. Mig og min bror vil hellere gå op i flammer. For her, hvor jeg bor, venter vi det sidste opgør. Lyt til mine ord, det bliver et oprør. Det gror og gror større, folket må have set før. Husk 18. maj, jeg se om vi tør. Og jeg vil så gerne være amerikaner. Vi finder med et ærne, de sidste mohikaner. Os vil han fjerne, som var vi talibaner. En race, nazi, face i kerne, ham og hans kompaner. Hvorfor er det så svært at forstå, at vi ikke vil gå? I må hellere skyde os, før I kan rydde os. Hellere skyde os ned, bare bliv ved og bliv ved. Profitten den bliver sød, når den sidste Christiania er død. Se hvordan vi agerer, når vi mobiliserer flere, der kan lide at meditere og reparere det elementære under vores atmosfære, mens vores regering udøver terror på samfundsgrupper, de ikke har ret til at placere. Der er steder i landet, så vi bør preservere, traditioner vi bør konservere, men jeg må konstatere, at I heller vil selv destruere. Se hvad der sker, bare fordi vi fitter. Vi bliver bombet mere end Palæstinas samariter. I ser os som parasitter, vil have os bag et gitter, så vi ikke smitter. Deporteringer til fordel for profitter. Hvorfor er det så svært at forstå, at vi ikke vil